Hej og velkommen til Lykkeparken. Det her det er sådan en lille lynpræsentation af Lykkeparken, som den ser ud nu. Og ikke mindst så skal vi også se på den nyopførte BL's Dome, som lige er blevet færdig i dag. Vi er i spornområdet på Lykkeparken, og nu tager vi turen ind til Lykkeparken og ser, hvad der sker. Ja, vi går lige ind i Lykkeparken, og vi er inde i bymidten her, og vi kan se alle de kreative forslag. Det kan være, at jeg lige skal fikse min flyvehastighed. Vi kan se en masse kreative forslag, der er kommet frem i løbet af de sidste par uger. Og herinde i bymidten kan vi også se nogle af de vindende forslag til de konkurrencer, der har kørt på vores konkurrenceserver. Vi er stadigvæk i gang med at afvikle den sidste konkurrence, og vi får forhåbentlig en parkourbane lige her snart. Lad os prøve at kigge på BL's Dome. Den er blevet opført her, og det er noget af en opgave at kaste sig ud i. Så vi har haft en elev fra spilværkstedet til at færdiggøre det, og det har været lidt svært. Så den ligner selvfølgelig ikke helt, men vi får et indtryk af, at der er altså nogle sfærer, der er sat sammen til at danne den her konstruktion. Vi gør lige noget her. Sådan. I virkeligheden en rigtig fin første iteration af BL's Dome, og jeg er glad for, at den er blevet den størrelse, den er blevet. Den kunne hurtigt blive lidt for lille og klaustrofobisk, så den har altså fået en lidt større størrelse end den vi kender fra Folkemødet på Bornholm. Så det er faktisk højdepunktet i den her video. Hvis du har lyst til at se flere af de kreative forslag til hvordan man kan peppe de her sociale boligområder op, så findes der rigtig mange idéer her på serveren, og det kan du finde ind til, hvis du går ind på lykkeparken.dk. Tak fordi du så med. Hej.